shorty, I'ma tell you like this. I know you're used to messing with them ordinary guys, but the way I'm getting money, I can introduce you to a lifestyle you're gonna love forever. It's Double MG. I wanna buy your love. Tell me what it's gonna be. I wanna buy your love. Everything is on me. Lifestyle of the rich and the famous. My city with a chick I used to lust. About to make a movie starring me, the two of us. Pounds at the top floor elevator, shooters up. So I can eat that pussy for breakfast, dinner, and lunch. And she been waiting all night for this hard pipe. I think she called twice. Before you know it, I pulled in, she seen the fog lights. Jeg hedder Kasper Pjerg. Jeg bor i Lyngby. Jeg bor sammen med min far ude mod Budinge. Jeg bor hos min mor ude mod Lundtofte. Nu skal I se, hvor mange huse ser ud. Hvordan er vi bor herude i hvert fald? Ja, vi har vores poolrum her, som der at spiller mange tegne på. Og så her, der har vi vores møderum til, når der kommer større gæster herude af i firmaet her. Firmaet, det er for Midtlink, og det er medicinalfirma, hvor vi har ekstra toilet herude, og køkkenkrat her. Og her, toilet her og opbevaringsrum. Jeg føler, at jeg kan åbne nogle døre, som det er, at mange andre lige kan, med de penge, jeg nu har. Jeg kan komme ind på klubber og foran køen ved bare lige at vise, at man lige har lidt ekstra penge. Lige slippe ind i døropvagtens hånd. Og her, som I kan se, der har jeg lidt af et køkken-agtigt noget. Jeg har noget alkoholstående her til afsøget, hvad man nu kan kalde det. Og herude, der ligger køkkenet. Herhenne vores store køkken. Videre mod kontorerne. Og disse kontorerne der, det er egentlig... Så det er bare en masse noget, der sidder. Jeg har brugt det her bord her til at arbejde på. Den er sådan en lille bil. Det er rent, man skal bruge det til. Jeg har en overdækket terrasse herude af. Med borde, stole, hvad man nu kan tænke sig at bruge på en terrasse. Triple doubles, both wrist and neck freeze. Triple doubles, two bricks and tech squeeze. Det er sandt, vi bruger sådan noget på her. Det gode er, at vi har nogle andre åbne her. Det er i hvert fald bedre. Jeg omfærdes mest med folk, der har nogenlunde de samme penge som mig, måske i underkanten, men at jeg kan føle, at de ikke bare at de bare stjæler fra mig på en eller anden måde. At de rent faktisk følger med på det niveau, som det er, at jeg ligger op på. Det er ikke forskel, om jeg har pengene eller ej. Det er mere et princip i, at jeg vil ikke være sammen med nogen, som det er, der bare lader som om til mine venner. Bare for at få fat i penge. Ikke fordi, at jeg kan lide at vise mine penge frem, men jeg kan lide at bruge dem på kvalitet. Det bruges konkret mest på at tage byen. Men penge, de kommer primært fra mit arbejde, jeg har lavet. Før i tiden var det noget helt simpelt noget, som arbejde i brugsen. Jeg har også arbejdet som tømrer, og det har jeg tjent relativt med penge på. Jeg gik ikke fuldt ud i skole sidste år. Der var jeg tømrer så, og der tjener jeg en udmærket løn. Og jeg har været med til at hjælpe min fars firma i forhold til aktier, og det har jeg så også fået en fortjeneste på via min far, og jeg får så også nogle penge fra min far, ikke en kæmpe beløb, vil jeg i hvert fald sige. Mine forældre, de synes, at det er fint nok, at jeg tager ud og hygger mig, i hvert fald i weekenderne. Jeg kan jo sige, at jeg har fortalt dem, at jeg skal have fri aften torsdag, fredag og lørdag. Selvom jeg skal i skole fredag, og det skal jeg nok gøre, men torsdag, der skal jeg stadig i byen, fordi at der er mange klubber, der er åbne. Men de tager det faktisk meget pænt, vil jeg sige, i forhold til, hvad jeg har hørt fra andre folk. Go in the morning, and I'm zoning, they say I'm possessed. It's
an omen. I keep it 300, like the Romans. 300 bitches, where the Trojans. Baby, we living in the moment. I've been a menace for the longest, but I ain't finished. I'm devoted, and you know it, and you know it. So follow me, y'all, cause this shit about to go. I'm doing 500, I'm out of control. But there's nowhere to go, and there's no way to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been like that on your ass. Phone in the morning, and I'm zoning, they say I'm possessed. Det er dejligt at kunne gå ud og købe, hvad man lige har lyst til. Det er dejligt at kunne drikke det, man vil, til de steder hen, man vil. Selvom det er, man skal være over 18, over 21, man køber sig igennem det, det er en fantastisk mulighed, der er. Men det er mest fantastisk, det er helt sikkert, at man kan købe, hvad man vil, uden overhovedet at tænke over det, at der sker noget, som man kan prøve at tro.